This set shit. I'm a freestyle. Det kommer næste runde. Først har vi noget jungle. Er I klar til at lave noget jungle? Ah yeah. Lyt her. Thank you.
Klar til dans? Er folk klar til dans? Ja! Ja, tak. Men nu vil jeg bare lige spørge jer, fordi sådan gjorde man, i hvert fald i gamle dage, dengang jeg var med i Fight Night og sådan noget, så kiggede rapperne lige hinanden i øjnene, og så spurgte man sådan, synes du selv, du vandt, eller så kunne man sådan bow out gracefully og sådan noget. Så nu tæller jeg til tre, så vil jeg bede jer om at pege på den, som I synes vandt. Så går man sådan her, hvis man selv synes, du vandt, og så siger man, okay, du var fandme lige, du var sgu lige lidt bedre. 3, 2, 1. Sådan, mine damer og herrer! Vi kunne virkelig have en gentleman! Oh, a family member on! Respect! Sådan. Der er faktisk sådan en her til jer med. Tak skal jeg have. En minicontroller fra Orbit Numark. Der er en hel spændt tøj for Dickies. Og fordi jeg fandt, at han lige var et smule hår bedre til det der spitboxning, så er der en par ordentlige Beats by Dre. Sådan. Ikke Beats by Drake. For guds skyld! Tak til verdens bedste beatboxer i Pumpehuset lige nu! Det var fandme god stil. Lad mig løbe! Vi har lige så stille fået temperaturen banket fra sauna hen over det deciderede ubehagelige til helvedes mod. Men jeg kan lide det, og nu har vi en sidste ting, inden vi finder vinderen. Noget, jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til. DJ-kultur handler om og tage noget musik, og gør det til sit eget. Tag andres musik, for det til at føle som om, at det er ens eget musik. Rigtig, rigtig gode DJ's, de kan tage dårlig musik, og trylle det om til god musik.
Og det kan den her DJ, som vi har set nu, han er en af de bedste, vi nogensinde har haft. Og han er triple ubesejret. Danmarks mester. Og det, som han har gjort i dag, og som er så smukt, det er, at han har taget en af vores mest populære kunstnere igennem det sidste år, sat sig ned og sagt, nu remixer vi hele lortet, homie. Og laver det, så I stadig kan synge med på det, og alligevel så lyder det, som ingen har lyttet før. Så det her, det er en exclusive. Kun til jer, mine damer og herrer. Nu får I noget, som resten af verden kun kan være misundelig på. Mine damer og herrer, på pladespillere.